Altså det at taber her. I dag skal vi kigge på noget sejt, nemlig sådan en fræk fætter her. Jeg har købt en telefon. Den har været dyr. Nu skal vi åbne den, og så skal vi få visninger på YouTube over, at jeg har brugt penge. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at rive i den. Men først så er der sådan, det er sådan en rød kasse med et 8-tal på. Men det er det første her, man lige ser. Fræk ass box her. Nå, men der er det her, så tager du den af. For den stinker af alkohol og plastik. Men man kan sige, det var også lækkert nok. Det var bare et tegn på, at jeg har fået sprittet de asiater, der laver dem ind. Men det er altså boksen. Der ligger en telefon. Den ligger der ikke mere. Den er i min hånd. Der håber jeg lidt, at der er et cover med, for det har jeg ikke tænkt over. Der er et eller andet strømlogo på. Det er sikkert sådan noget antistatisk elektricitet. Det kan man kaste helvede til. Oh, try me, bitch. Powered by Android. Okay, den er allerede 67% strøm. Fast charging, who? Så er der sådan en lille hvid en her, man også kan trække i, som en rigtig trækkerdreng. Den trækker vi. Så er der en hvid papkasse her. Der er sådan en lille ting, man kan åbne her, og så dukker der noget rødt op. Så altså, der er det jo sådan, så safety information. Safety first. Fuck, en afdanket lang telefon. Det er bare sådan noget random lort, ingen giver en fuck for. Quick start guide. Nej. Highest SAR value. Den har simpelthen SARS. Det er altså også uheldig, når ens telefon har SARS. Og klistermærker. Dem vil jeg sætte på røven. Nej, det vil jeg selvfølgelig ikke. Jeg vil. Ja. Invitation letter. Jeg er blevet inviteret til et eller andet. Det er fandme fræk, så skal man lige rive den her af. Så står der. Hi there. This is your OnePlus smartphone. Made in hand with our community. Det er fedt nok, at de vil reklamere med, at de bruger thai-damer til at lave deres telefoner i hånden. Ej, nu ved jeg selvfølgelig ikke, om OnePlus de også bruger thai-damer. Eller generelt thai-mennesker, der ikke bliver behandlet ordentligt. Så får man sådan en swag ass never settle. Cover her. Den smider vi i screen lige rundt om den her. Backass-telefonen. Den ser egentlig ret godt ud. Og noget, jeg lavede af en fejl med min gamle telefon, det var det der. Der er sådan noget, hvad fanden hedder, panserglas rundt om med det samme, når man får den. Det troede jeg var bare, hvad det der film, man lige skulle pille af, så det gjorde jeg da som noget af det første. Da det så gik op for mig efterfølgende, hvor meget jeg lige havde fucket op, så var jeg sådan lidt pænt irriteret. Den er allerede på 71% strøm. Det går altså hurtigt med sådan en lille grabat der. Nå, men så har jeg altså fået en oplader mere. Der er ikke mere, det var den. So smooth, never settle. Det er altså nogle banger klistermærker, det der. Dem kommer jeg helt klart ikke til at bruge til en fucking skid. Men nu skal jeg connect to mobile network herovre, kan jeg se. Jeg har allerede tabt min telefon første gang. Det er eddermame imponerende. Want to go red, you never go away. Bro, what are you talking about, man? Nå, men jeg sætter lige det her op, og så er jeg tilbage, BRB. Mega sejt. Nu er den simpelthen færdig. Det er min telefon, den virker. Den har sådan en slow motion feature noget, åbenbart. Det er i slow motion, det går bare pænt langsomt. Well, no fucking shit. Det er faktisk okay i forhold til, hvor jeg har kørt rundt. Nå, den har et kamera, og det fungerer. Jeg bruger aldrig rigtig kamera, så det kan være pisselig gyldig, om det er godt eller dårligt. Ikke? Men altså, nu har jeg en ny telefon, som jeg på en eller anden måde fik købt nytårsnat, mens jeg var pikhammerende stiv i... Eller ikke pikhammerende stiv, men... Uld i champagne, fordi jeg fandt ud af, at det smagte godt. Hej, hej.